Hej. Jeg hedder Stine. Jeg hedder Pernille. Og i dag vil vi vise jer, hvordan I kan lave chiliben, og hvordan I kan gøre med jeres pandehår. Der er nogen, der har spurgt om det, og vi vil gerne vise dem det på den her måde. Og alt, hvad I skal bruge, det er sådan set bare en hårlastik. Bare sådan, I skal bare vælge en farve, I lyst til. Det er ikke... Hvis du har mørkhår, så er det bare helt brun. Ja, sådan at man... For eksempel, Pernille, hun er sådan brun ind i, fordi at... Så kan man ikke så godt se, den er der. Ja, Og så skal jeg også have nogle hårnøgler, hvis I gerne vil lave nogle af de frisyrehår, hvad vi gør med pandehåret. Vi sætter sådan en pandehår. Ja. Husk at redde det. Husk at redde det. Og så kan du putte noget hårolie i, for at det gør det lidt mere smidigt. Opblødt. Ja, opblødt. Ja, det er det samme. Og den her, den er bare fra L'Oréal Paris. Sådan der, sådan. Og se med. Ikke nu. Nu! Jeg starter med at dele hendes hår op i 2 lokker midt på her. Lokker. Bare sådan midt over. Okay? Sådan her. Og I kan se skillingen der. Sådan gør man. Så har man så 2 totter her. Lige samle dem lidt, så de ikke er så udspredte. Eller man gør det. Godt. Så kan man bare lige give det til. Nu slipper vi den ene. Så tager man en lok, eller en tot, heroverfra. Hvis nu gør det rigtig langsomt, og jeg lige viser sådan en rigtig hovedpunkt, hvad man gør. Så tager man den og putter den herover i. Og så kan man altid lige holde her med tommelen. Tommeltotten. Og så tager man en tot heroverfra. Wait. Det skal lige være lidt mere sådan. Og den putter vi så herover. Okay. Så holder man den igen. Så er vi her. Så skal vi have en tot heroverfra. Og vi tager bare en tot her. Og putter over. Det bliver jo en slags flætning egentlig. Og så alligevel ikke. Så har vi en tot derfra og putter derover. Yep. Og man bliver egentlig bare sådan lidt sådan her, indtil man kommer hen. Man skal bare huske at stramme den op, fordi ellers kan den blive meget løs i betrækket. Og Pernille, hun har en blanding af tykt og tyndt hår. Nej, ikke tyndt hår, men det er sådan... Nogle gange har det tykt hår, nogle gange. Det er faktisk tykt, når jeg ikke glatter det. Ja. Og vi har glattet Pernilles hår, for det er lidt nemmere. Nemmere at have med at gøre. Og I skal bare tage sådan cirka samme størrelse totter, for det bliver pænest. Og man bliver bare, hvis man gerne vil have den stoppet lidt tidligere, så gør man bare det. Hvis man gerne vil have den lidt længere, så gør man sjovt nok også bare det. Ja. Se, nu er vi snart nået til vejs ende. Så skal I bruge et elastik. Bare sådan ganske normalt. For eksempel, vi har valgt lidt brun lidt, fordi Pernille, hun har brun hår. Ja. Så tager vi bare den, og så snærer vi den bare godt rundt om. Pernilles hår lige nu, det er bare sådan normalt størrelse. Så det kommer 1, 2, og så kan man se resultatet bagfra. Det er så sådan her. Like og abonner og kommenter. Yeah. Jo, nå til at komme. Kom nu. Hej. Hej Luft. Nå. Og nu kan vi så vise, hvordan,
Vi vil også gerne. Altså, vi kan, og vi vil. Sjovt nok, altså, Vi kan vi jo vil jo ikke lægge den her video ud, hvis vi ikke ville det. Så det vil vi gerne. Hvad har du lige sagt? Der er nogen, der banker på. Nå, den gider vi ikke til at lukke op for. Må jeg fucking godt se.